Jeg hedder Camilla, jeg er 38 år, og jeg sidder oppe på Skovskolen i Nødebo, nord for København. Der læser jeg til have- og parkingeniør. Ja, jeg har været et langt sygdomsforløb, fordi jeg fik kroniske smerter i min skulder, på grund af, at jeg har arbejdet fysisk hårdt i rigtig mange år som anlægsgartner. Da jeg så var ved at kunne se en ende på sygdomsforløbet, der vidste jeg jo så, at jeg blev nødt til at finde på noget andet at lave, end at være gartner, fordi jeg kunne ikke lave det fysisk hårde mere. Og der faldt jeg så over den hjemmeside for have- og parkingeniører. Da jeg læste om den, der kunne jeg bare se, der følte jeg mig helt hjemme, og det var helt sikkert det, jeg skulle. Så det håbede jeg jo meget på, at jeg kunne få lov til, fordi jeg stod til at skulle have en revalidering. Og det lykkedes faktisk. Så det var jeg super glad for. Jeg føler mig meget hjemme på det her studie, også efter jeg er startet. Jeg kan sagtens se en mening med det forløb i mit liv, at det er en god måde at komme frem af. I sidste uge der var altså min første eksamen her på Skovskolen. Det var i design, planter og projektering. Og det krævede en del mere forberedelse, end jeg lige havde forventet, men jeg nåede alt, og det gik godt. Træerne herovre, altså jeg kan sige, at jeg har valgt at sætte lindetræer her, for at lave det kig igennem. Det samme har jeg så gjort ved de to indgange hernede. Så man ligesom, når man står herude og kigger ind, så får man også sådan et indrammet kig. Det, der er godt ved studieforløbet, det er, at man ikke har altså nogle gammeldags fag, sådan som kemi og matematik og statistik og sådan noget. Det er ligesom blevet frasorteret, hvor vi har nogle meget mere relevante fag for branchen. Jeg vil rigtig gerne være have- og parkingeniør, fordi det er en professionsbachelor, og den bygger godt ovenpå min gamle uddannelse som anlægsgartner, og det giver mig mulighed for at blive leder.